Vi skal snakke lidt om en lille container her til papir, der skal makuleres. Og her der kan man komme papiret ind, for at man kan makulere papiret. Man kan også, hvis man er lidt hurtigt, så kan man også godt lige vride det ind op i hjørnet her. Så kan man også lige komme papir ind. Man kan selvfølgelig ikke tage det ud, fordi det skal makuleres. Så en gang om ugen eller hver anden uge, så kommer vognmanden og skal hente det. Og så er det jo smart, så i stedet for at have 72.000 forskellige nøgler, så fordi det er jo irriterende at skal have det, så vender man bare lige bunden i vejret på det. Værsgo, dreng. Og så skal der ikke bruges nøgler. Og så er det jo smart og meget hurtigere. Så velkommen til GDPR 2018.